Hold da op, det må jeg sige. Nå, det her. Skal vi lige have stejl over her. Hej. Hej. Nå, der var I jo. Velkommen. Jo, tak. Jeg har tog lige lidt mad med. 1, 2, 3. Ja, så står vi her i Freddy Petersens... undskyld, hvad er det hedder? Dansestudie. Okay, ja. 1, 2, 3. Ja, så står vi her i Freddy Petersens dansestudie. I aften, der handler det om dyr, og vi er her sammen med Miki Freddy Petersen og Søs Freddy Petersen. Og så dyret, der er en hund, som hedder Danny. Nu skal jeg lige høre, hvad får sådan en at spise? Jamen, han får bare tørfoder og vand. 1, 2, 3. Ja, det var så lidt om dyret. Jeg håber, I fik lært en hel del om, hvordan det er at have en hund. Jeg skal lige høre her en ting, fordi nu er det sådan, at PT er jo single. Ikke? Mig og Flemming, vi har aftalt med 2 damer på Damhuskrogen. Jeg kan godt danse, men jeg tænkte på, om jeg ikke kunne lære sådan et par... Altså lidt... Sådan lidt... Par tricks. Ja, sådan lidt andet... Ja, kan vi da sagtens. Par... Yes. Ja, i dag skal det handle om dans. Nå, hvad skal vi lære? Vi tænkte sådan lidt cha-cha. Det kan du danse til næsten alle rytmer. Så, Cha-cha? Du, da. Ja, bare nyd musikken. Bam, bam. Ja. Den er der sådan cirka hver anden gang, ikke? Ja, jeg er sådan kæft. Okay, lad os sige, kødet bevæger sig virkelig livligt der. Så nu kører det! Og så ned i drop. Sådan. Ja. 1, 2, 3. Ja, det var så lidt om dans. Jeg håber, I fik lært en hel del, for det gør jeg. Jeg tror, jeg er klar til Damhuskrogen på lørdag, hvor jeg skal ud og danse med nogle dejlige damer. Men I har jo to børn, som er senior-aktuelle, brother og sister. Jeg tænkte på, måske hvis de var her på danseskolen, vi kunne lave et lille interview med dem også. Yes, så står vi her. Vi står her i baren sammen med brother og sister, Sonny og Vivi, som er senior-aktuelle. Vi står her i baren på Miki Freddy Petersens dansestudie på Amager. Jeg skal lige høre, hvor kan man købe CD'eren henne? Er det så en landsdækkende projekt, eller hvordan? Ja. Det er alle store. Der går du bare ind i din lokale pladeforretning. Og så siger man, jeg skal have brother og sister, og så får man den. Sådan lige pt. Er jeg single. Og så, så lægger jeg og ruder lidt ud på Damhuskrogen sammen med en der Flemming. Vi kører helt fra Holbæk af, og så... så danser vi med nogle damer. Så tænker jeg på, at måske at det kunne imponere damerne, hvis man kunne lære noget moderne dans. Jamen, hvis du starter med at tage dine hænder herud, og så laver du en bølge igennem. En bølge? Ja, en bølge. Sådan, Teddy, mand. Sådan. Og så skal vi lave... Nej, Sådan. Så ned igennem kroppen. Sådan. En gang til. Er det dans? Jeg kan da ikke stå sådan her på Damhuskrogen. Og ned. Jo, det kan du godt. Det er den vildeste John Travolta. Nej, det må... her. Jeg kan lige få den væk. Sådan. Skal vi prøve igen? 1 og læn dig tilbage. 1 og... Ja. Det var så lidt om brother og sister. Vi fik lært lidt moderne dansetrin. Jeg vil sige tak, fordi at I havde tid. Så jeg vil bare... for satan. Jeg er nødt til at smutte, fordi at, jeg skal lige ud. I har toilet, eller hvad jeg kan låne? Derude. Første der på venstre hånd. Hold da kæft. Og tak, fordi jeg måtte... ja. Hallo? Der er en haster. Der er en hastesag på vej. Hallo? Så for satan. Der er også låst. Og så tager vi lige en nødplan. Ej, jeg fik en grim, Brian.